Velkommen, Peter Crawford her. Vores firmas online marketing og søgemaskineoptimering har ledt dig til den her video. Der kan være mange grunde til, at du er landet hos os. Det kan være, at du leder efter søgeoptimering. Du ved, at din hjemmeside har brug for en bedre placering i Google for at tiltrække besøgende. Måske skal din hjemmeside skabe mere omsætning, eller så kan du tænke dig at tiltrække bedre kunder. Vi kommer til at vise dig, hvordan vi bruger vores systematiske metode til at øge antallet af besøgende til hjemmesider og skaffe talrige side 1-placeringer i Google, som har lavet os eksperter i at generere omsætning på internettet. Vi har arbejdet med SEO i over 7 år, har genereret millioner i salg og arbejder inden for talrige lokale danske industrier, som vi ligger på side 1 i Google for. Se hvad vi kan hjælpe dit firma med lige om lidt. Det at hyre et søgeoptimeringsfirma til din hjemmeside er en af de klogeste beslutninger, du har overvejet at lave. Men det kan også være en af de sværeste, når du skal finde den rette. Ved at have din hjemmeside liggende højt nok i Google, for at den skaffer dig besøgende, har du løst 75% af problemstillingen. Men magien, den sker, når du løser de sidste 25%. Flere besøgende i mange tilfælde betyder ikke altid mere omsætning, hvis du mangler de vigtige brikker. Det er de brikker, der får firmaer til at vokse online og tit overse det. Det kan komme an på, er om du har en brugervenlig sidestruktur, velskrevet salgsmateriale, eller om der er problemer offline. Er der underuddannede ansatte eller mangel på et godt salgsmanuskript. Vi har haft succes med at finde de svage punkter i virksomheder og styrke dem til at sikre, at alle dele arbejder sammen og højere indtjening er opnået. Vi har aldrig kun været et søgeoptimeringsfirma. Vi har været mere af en søgemaskine markedsføringsfirma. Vi vil gerne give dig en kort liste over ting, som du virkelig har brug for at se, før du overvejer at hyre nogen til at gøre søgemaskineoptimering til din hjemmeside. Fordi søgemaskineoptimering er værdiløst, hvis det ikke skaffer dit firma nye indtægter, eller får dig et afkast på din investering. Så her er den. SEO købeguiden. Den første på listen. Hold øje med søgemaskineoptimering priser, der er ens for alle. Det kunne typisk være firmaer, der tilbyder meget lave faste priser på 3-4.000 kroner per måned til alle deres kunder. De forstår ikke at lave forretning på en god måde. Du ved jo, at firmaer aldrig er ens. Hver virksomhed har sit eget sæt af finansielle mål, det gerne vil opnå. En lokal virksomhed forsøger at fange et lokalt område, og de vil aldrig betale lige så meget som en virksomhed, som dækker hele landet eller går efter et globalt marked. Overvej det et øjeblik. Man kan ikke forvente, at nogen kan tjene dig 100.000 eller 1 million ekstra om måneden, og kun selv blive betalt 1.000 kroner per uge for det arbejde. Det er faktisk mindre, end hvad en deltidsansat på McDonald's vil tjene. Nummer 2 på listen. Sørg for, at de har haft succes med at optimere vanskelige, indtægtproducerende søgeord i det område, du bor. Det er svært at sige, hvem den bedste barber er, eller den bedste finansielle rådgiver er, eller selv den bedste forsikringsfirma, for alle har deres egen mening. Det bedste ved søgemaskineoptimering er, at Google faktisk fortæller os, hvem de bedste virksomheder er i dit område. Du kan tjekke det ved at skrive din by og søgeordet før det. Du kan bruge søgeoptimering som et eksempel. Hvis du arbejder i Kolding, så vil du skrive søgeoptimering Kolding i Google. Hvert søgeoptimeringsfirma kæmper for at sikre sig, at de ejer den placering, for at vise alle, at de er de bedste til det, de gør. Det andet, du skal se på, er om de har flere placeringer i top 10 i dit område. Vi skal være sikre på, at de ikke kun kan levere en enkelt placering. Eksempelvis, hvis du søger søgeoptimering København, ser du, at vores firma har en række placeringer på side 1. Flere placeringer på side 1 for en by betyder, at et firma er god til søgeoptimering og kan kæmpe for svære salgsskabende søgeord og dominere konkurrenterne. Du bliver nødt til at spørge dig selv, hvis et søgeoptimeringsfirma ikke kan placere sig selv på side 1 for deres eget søgeord, hvordan kan de så klare dine søgeord? Nummer 3. Bare fordi nogen arbejder med computere, betyder det ikke, de kan søgeoptimere. Begå ikke den fejl at tro, at en webdesigner eller en person, der er IT, eller nogen, der arbejder på computer og software, ved noget om søgeoptimering. De virksomhedsejere, jeg har talt med, har forsøgt at få deres IT-hold eller webdesigner til at udføre det, jeg forklarede, der skal gøres ved deres hjemmeside, for at sætte den på rette kurs. Det lykkedes sjældent. IT-holdet vil typisk sige, at de kan klare opgaven, men de siger ikke, at de er bange for jobsikkerheden, og har i realiteten ingen idé, hvad der egentlig skal laves.
Hvis de vidste, hvad der skulle til, havde de allerede produceret en indtægt og allerede fået høje placeringer, som du gerne vil have. Webdesign er selvfølgelig et godt talent at have, men flotte hjemmesider får der ikke flere besøgende eller indtægter. Webdesigner er faktisk ikke mere end arkitekter. Bare fordi nogen bygger et hospital, betyder det, at den samme person skal operere på patienter. Næsten alle hjemmesider i dag kan laves med få klik. Så spørg dig selv, betyder det, at de kvalificerer sig som salgsskabende eksperter? Sørg for, at søgeoptimering eller internetmarkedsføring eller business consulting er deres fuldtidsarbejde. Der er absolut ingen regler for, hvem der kan arbejde på din hjemmeside eller lave marketing for din virksomhed. Mange såkaldte SEO-eksperter eller internet-marketing-eksperter har fuldtidsjobs og forsøger at supplere deres indkomst. De købt eller har muligvis gået til et kursus, der har kostet dem 500 kroner, og fra det kalder de sig selv eksperter. Men dem, der har evnen til at vende en forretning om og skabe 50.000 eller 200.000 mere i omsætning per måned, er meget værdifulde. Og det arbejde, det kan ikke gøres på deltid. Vi håber, du fik noget ud af at høre om de vigtigste skridt, der skal tages, når man ansætter nogen til at søge og optimere din hjemmeside. Hvis du gerne vil vide mere om vores simple, men brutalt effektive søgeoptimeringsmetode, der kan skabe vækst i din virksomhed, så skal du udfylde en enkelt ansøgning på vores opdagelsesside. Med den får vi en forståelse for, hvad du sælger, og hvad de mål, du gerne vil opnå er. Vi gennemgår dine mål med omhu og leverer en skræddersyet plan om, hvordan vi kan øge din omsætning. Dit første opkald kommer til at være et sted mellem 3 kvarter og en times tid. Og bare rolig, du bliver ikke ringet op af en assistent eller en nyansat. Du kommer til at tale direkte med mig. I løbet af opkaldet bliver du ikke presset eller chikaneret. Der er ingen aggressiv sælger, du ikke kan få at røre igen. Tværtimod, under opkaldet hjælper vi dig med at skabe den perfekte salgsvinkel online. Derefter går vi over dine primære salgsargumenter, så din hjemmeside bliver til en pengemaskine, der arbejder for dig 24 timer i døgnet. Vi viser, hvordan vi tager dit firma til første side af Google, så du får flere besøgende, der bliver til mere omsætning i din virksomhed. Så kortlægger vi upsells og salgssekvenser, der kommer til at konvertere dine leads til kunder. Der er ingen anden søgeoptimeringsfirma, der kan give dig det. Som du nok kan gætte, er det her tilbud yderst begrænset på grund af den intense 1-til-1 tid, der kræves for at kunne give dig maksimale resultater. Derfor er det fysisk umuligt for os at arbejde med mere end en håndfuld mennesker på et givet tidspunkt. Du burde også være opmærksom på, at der er høj efterspørgsel efter personlig gør det for mig ydelser for vores firma. Hvad jeg tilbyder er meget usædvanligt, og derfor vil det her tilbud ikke være åben længe. Hvis du føler, at det her er det rigtige for dig, og gerne vil se din virksomhed opleve en dramatisk ændring og vækste online, så klik knappen herunder. Udfyld så din ansøgning på vores opdagelsesside. Jeg ser frem til at tale med dig. Jeg hedder Peter Crawford, og vi snakkes ved snart.